første udsendelse fra Nordjyllands Frie Radio. Ja, vi skulle jo så se at få fortalt jer lidt af alt det, der er sket her de sidste par dage. Nu er vi jo blevet friarmet af alt det der, men det kan jo være, at du kan fortælle lidt mere om det her. Ja, det kan jeg. Det hele det begyndte, da det tidlige amtsråd besluttede at tage imod tilbuddet om at blive friamt. Gennemgående stadsfører, Kjell Madsen, Louis Østergaard og Kjell Buhl udtaler samstemmende, at nu er den drøm endelig opfyldt, som beboerne har kæmpet for de sidste 500 år. At de så også må trækkes med himmelendingen, og det må de acceptere, men det sker med beklagelse. I morgen vil Dannebrog strøge, og det nye flag så for første gang hejs over Amtsrådet. Det nye fristadsparlamentsbygning, der bliver omgivet af Massenborg. Amtsrådet har vedtaget til navneforandring til Aarhuset, og på det første møde var der en rigtig debat om den nye forfatning. Emnet var, om Nordjylland skal være en republik, eller om man skal fastholde monarkiet og bede dronningen i vores naboland om at stille residens. Det blev udslagsgivende for debatten, at denne dronningens forfader Christian den II havde givet sit tidligere løftelsesforsøg med hård hånd. Ja, tak til Hjertis, og vi har lidt nyheder fra udlandet. Fra vores naboland Danmark forlyder det, at regeringen har indkaldt til krisemøde. Man er bekymret over udviklingen i Nordjylland. Indenrigsministeren, Rita Støjt-Halberg, det må jeg vist have taget en gang til. Indenrigsministeren skal have udtalt, at det skam ikke var meningen. Men ledende embedsmænd i Justitsministeriet indrømmer, at det tidligere amtsråd i Nordjylland har handlet så lovligt, som det nu er muligt. Justitsministeren har ikke kommenteret sagen. Rygtet vil vide, at han har søgt politisk asyl i Skagen. Ja, Hjertis, har du flere nyheder om regeringsdannelsen? Ja, det har jeg. Jeg har netop modtaget telegram, der fortæller, at Nordjyllands ministerpræsident bliver Søren Madsen, og hans regering består i øvrigt af Kjeld Frederiksen, indenrigsminister, Kjell Buhl, socialminister, Else Orvesen, kulturminister, og Niels Østergaard, miljøminister. Desuden er Søren Jensen blevet minister uden for det følge, men der er forbehold for at kalde sig landbrugsminister. Ja, vi har så rigtig telegrammet, men vi håber at komme igen senere med en efterudsendelse, hvor vi kan få kommentarer fra den nye regering. Ja, og jeg har fået de sidste nyheder her fra Massenborg. Ministerpræsidenten, statschef Henning Madsen, er blevet udnævnt til rigskansler, og han bebuder store forandringer i huset. Vi må have alt det gamle mod ud, så vi kan starte på frisk, udtaler rigskansleren. Vi har fået en konsulent, Carlsons Tagdækning, til at lave et moderniseringsprogram. Nu skal vi vise vores nabolande, at vi bare kan det der, slutter rigskansleren. We
så ubehag. Men huske kun da al og enhver, det står vi ikke mod næsten mere. Nu tager vi kun hinanden hånden, bare hver en kage op, og nu det os, der kuster rundt. Og intet liv er mere sundt, men bare hver en funktionær med viljen og med viljen lær. For Carlsons dagsætning er her, vi kender lyset i sin ære. We are Carlsons Dynamite, we are black, now we white, we are Carlsons Dynamite. Kan bare det lille gaster, sagde jeg til min makker her, det kan ikke at gøre bær. Du nordjyde i al din landsby, her er din lokkesjans. Kom rundt til os, hvis du skal sørge, Carlsons veje for din dør. Men hvis du har problemer, mand, så må du selv kunne klare den. Jeg når din facade op, og hyren den er bare i top. Ministerpræsident og rigskansler. Hjertelig velkommen her i Carlsons Dørrum, hvor vi kan vise lidt om, hvad vi formår. Jo, tak skal du have. Tak skal du have, og vi vil gerne sige tak for jeres invitation til det her showroom her. Og diverse huller, så synes jeg, det kan være spændende, at vi også kunne udfylde det bagefter. Så vi vil gerne, jeg vil lige have lov til at præsentere vores varme- og rørmester, Hans Juhl. Han er nemlig også meget interesseret i alt det her hersens EDB-teknik. Alle de her forskellige formaninger, som nu både det varme og det kolde vand kan komme ud i. Både dagen og om natten.
forskellige temperatursvingninger, det er han meget interesseret i. Det vil jeg gerne takke for. Ja. Men velkommen til dem også, her. Ja, jeg kender godt jer fra sidste gang, I var her. Med alle jeres batterier. Det var jo mig, der var spændende op nede i gangen. Nej, det må vi ikke sige, nu går lidt rundt. Så har vi forklaringsavise, vi har også en lille kort IA-serie, og til slut en lille automatisk udløb. I den tunge ende har vi en decimaskine makulator, som I ser der. Hvordan virker sådan en? Ja, det kommer an på, hvad man putter i. Hvis jeg nu vil kopiere en ansøgning, for eksempel. Ja, det kan vi Det er ganske nemt. Vi har her en af de små lyserøde. At nok starte i 40 ting. Der er sådan en stor del af det. Kan oplæggen så få haft en teknik? Ja, det må jeg sige, rigskansler. Den kan jo erstatte op til flere sagsbehandlere. Det må vi da nå ved. Men hvis vi skal gå lidt videre, så har vi her et gammelt sagsbehandlertransportbånd. Og det kan blive her i 4 kilometers længde. Ja, men det kan vi da vist ikke bruge, hva'? Det er da en nær syltetrukke. Nej, det er nyindrettet. Vi har udviklet en særlig hjælpeordning, der når sagsbehandlerne har tid for længe på sagerne, så de simpelthen af. Det er fordelingsintervaller fra 30 minutter til 30 sekunder. Imponerende, hva'? Hotjus, hvad mener du om det? Ja, og hvad er der indlagt varmt vand så digitalt, altså? Det kan være, at vi lige skulle gå over til lidt lettere end, altså Carsten hævder jo, at betale betyder enormt meget. Ikke også? Det kommer ind på, hvordan vi sådan præsenterer os og sådan noget der. Så derfor så har vi lidt rekvisitter, som kan hjælpe med, at man får et bedre udviklet personale. Kan nu den herre der, hvad det kaldt ham. Altså han ligner jo en rigtig typisk ramt kommunal sagsbehandler, ikke også? Så skal jeg demonstrere det, hvordan vores virksomheder fungerer. Ja, det her har vi så også rygretterne til de flere personale. Det er en længe om det. Ja, sådan. Men altså, det er jo ikke holdningen det hele. Det er ansigt, der er så er det det. Det kan vi altså også til noget. Vi har udviklet nogle specielle iltebånd. Det er også sådan får man det rigtig effektive, moderne personale. Ja, Carlson, vi står lige og snakker om det så kan købe i større partier. Store partier. Men vi skal have det næste lige den lille 80-serie, og er det, vi har kaldt i outdoor concept, eller på dansk sammensætning og modernisering af de røde rammer. Ja, det første så viser vi, hvordan vi ved at det står på bygningens ydre rammer. Kan kalde livet og stolen frem. Vigtige omgivelser fra motivationen hos de ansatte. Hvad så med vedligeholdelsen? Den gør vi godt. Nej, hvert år. Ja. Og her viser vi så, hvor grundigt vi går til værks, når vi går i gang. Ja, det er næsten som at være ved tandlægen. Først borer vi hullerne, og siden fylder vi et mål. Ja, jeg tabte en klump i går. Vores mest omfattende moderniseringsprojekt har I vel bemærket. Ja, det er fra Martinsborg til P-rum. Det er det eksklusive stil,
som sætter lokale i skærende kontrast til kuliernes til omgivelser. Ja, det vil håbe, at de ministerpræsidenten og rigskansleren har, ja, selvfølgelig også den hånd ud, har fået et godt indtryk af, hvad vi står for. Det vil til slut gerne præsentere den nyeste nye inden for kontorautomatik. Det tænkende dobbeltsystem, der går den KK AC. Det er Nordjyllands frie sender, Ole på pletten her. Og jeg har lige i en pause truffet socialministeren Tage Buus og herr socialminister. Umiddelbart inden løsrivelsen kom der en henstilling fra den danske regering til Nordjylland om at lukke 5 fødeklinikker. Hvordan står det med det? Det var der stor modstand mod dengang. Hvordan går det med det? Jo, altså i princippet er vi enige, og det var jo ikke vores forslag dengang, så derfor måtte vi protestere kraftigt. Betyder det så, at fødeklinikkerne skal lukkes nu? Nej, men vi er blevet meget inspireret af nogle tanker, som Carlsons tagdækningsfirma har gjort, og det var jo ansat som konsulenter, så det må jo blive nogle mægtige, prægtige små borgere, vi får ud af det. Jamen, er det så ikke også synd at lukke fødeklinikkerne? Jo, det ved jeg ikke, men altså, de skal bare tilpasses. Hvordan det? Jo, altså, vi har i regeringen gjort os nogle tanker, og ja, altså, vi vil gøre, hvad vi kan. Nu sidder vi jo centralt i beslutningsprocessen, så vi vil jo anbefale alle andre at gøre det samme. Hvad gør I konkret? Ja, vi har lukket al rådgivning for prævention. Jo, men er problemet ikke, at der er for mange fødeklinikker? Jo, det er det jo nok desværre, men det er jo ikke helt decentralt, så det må hellere blive centralistisk.
nu kommer vi vist til det spændende. Hvordan har man tænkt sig? Jo, altså, Carlson har foreslået noget med nogle fleksible fødeklinikker. Ja, hvordan har man tænkt sig de fleksible fødeklinikker? Jo, altså, vi har tænkt os nogle rullende klinikker. Rullende klinikker, fødeklinikker. Ja, altså, det er jo meget nemt, ikke? Men man tager en traktor og så en skurvogn, og så kører den rundt i landskabet og står opstillet i egen center, ikke? Og det er der, hvor folk de bor. De står lige uden for døren. Det er meget decentralt. Ja, det lyder lidt kompliceret, men forhåbentlig bliver det en succes. Ja, indtil de har lovet at sørge for det transporttekniske. Og jeg har også talt med undervisningsministeren, for vi kan jo så koble en skolevogn på til kørselsundervisning. Så det bliver nogle prægtige borgere, vi får ud af det. Men nu lige inden jeg går, så vil jeg lige sige en lille ting, hvis jeg må. Vi kunne jo godt ønske os at få motorvejen helt til Frederikshavn. Og vi kunne jo selv gøre det på en livsbasis. Ja. Ja, vi siger tak til socialministeren. Og vi har fået mulighed for at kigge indenfor i skurvognen nummer 1, som er en flydeklinik, der befinder sig i Dronninglund. Hvad koster det? Ej, det kan særlig overleve. Prisen er 12.231 kroner og 45 øre, du strøm for en normal kørsel med et tillæg på 10% af rødbøden. Det har vi ikke råd til. Ja, de har en rabatordning. Det skal køres mere end et barn, yder vi 25% rabat per barn. Stigende med 25% af barn derudover. Hvis de altså fører stemninger for de sidste barn med gratis. Det lyder da godt, hva'? 0. Ingen af 12. Det har vi ikke råd til det sted. Så er det 3. Det er da også i orden. Jeg er heldigvis også venstre. Det er kun, at de sidder i orden. Ja. Det er heldigvis, for det derovre. Jeg må hellere lytte til, hvordan det går. Det går jo fint. Så er det ikke bare så længe inden næste kommer. Klop. Det var standen det. Klop. Hvad er det her? Sådan er fem, så er det sådan. Ja, det er virkelig her.
Nu går det meget bedre. Nu sker det ikke snart. Nå, jeg må desværre løbe. Jeg var. Bagproblemet. Det får jeg da ikke. Jo, det får meget godt. Jeg prøver til i gang. Ikke første gang. Så det er mig, der har styr. Over. Det går meget godt det her. Det skal lige prøve det ind her. Så er du ude af karret. Vi skal være i fjernsyn om 3 kvarter. Ja, det er jo en af ulækkerne ved de her multiklinikker. Men jamen, så hvis man kan lide lidt sværere, så bliver han også lidt bedre. Så synes jeg, det er en lille brug, for det nyeste er, at døde i luften en såkaldt sværesyssel. Og så kan vi have sovet ved at skrive i stedet for. Ja, vi skulle så være klar til næste lektion i vores moderniseringsprogram for de indkaldte her på Madsensgård. Vi skal lidt i gang med sidste lektion inden for det tema, vi kalder periferiøvelser. Ja, det må hellere høre lidt næsten fra sidste gang. Hvem kan fortælle mig, hvad periferiøvelser er? Hvad med dig? Kan du fortælle mig, hvad periferiøvelser er? Periferiøvelser, det er noget, der jo ikke har med sagen at gøre. Så som Udspil, frisyren, øje. Ja, tak. Det er godt. Fint, men vi skal videre med dagens tekst. I fik sidste gang besked på at gøre noget ved jeres udseende på i dag. Ja. Ja, må vi se, hvad du har fundet på? Ja. Nu
som gerne kunne se sammenhængen mellem sit udseende og sin funktion her i huset. Kan vi se det? Den har bud, hvad laver den dame? Jeg forstår. Det er da det, der er fra kærlighedsens udviklingsafdeling. Aha. Og hvordan fremgår det af damens yder fra stolen? Men jeg kender hende da. Ja, tak. Vi skulle måske spørge den unge dame. Hvad har du egentlig forestillet dig, at dit image skulle være, det var fra dit tøj i morgen? Det ved jeg da ikke. Det her var rent, så... Ja, tak. Du kan vist godt sætte dig. Vi har vist lidt særligt godt efter sidste gang, så det får vi må lære jer lektion. Og vi viste jer, hvordan Bella skulle have set ud, hvis hun skulle have opnået sandhedens øjeblik. Mægtig kære mærke til den danske holdning, som er så vigtigt. Udtrykket af elegance som åndsfylde farvandet, den sorte mappe, jeg selv den røde paraply. Hun lige frem oser af god service, men kan sætte valg som mægtig en opledning. Ja, tak. Men vi må videre i dagens tekst. Hvad gør vi nu, når kunden ikke poserer? Ja, så hjælper tøjet jo ikke noget. Vi skal prøve at se på telefonkontakten. Vil du lige vise på blanken? Altså, hvis vi skal have god kontakt og opleve vores servicekoncept, så er det første møde meget vigtigt. Kunden skal være fortrolig med os fra den allerførste kontakt. Ja. Vi leger nu, at Carlson her er en kunde, som ringer op til Amalienborg for at modtage en serviceydelse. Og vil du så prøve at modtage den samtale? Ja, hallo, Carlson. Hej, hvordan har du det? Jo, tak, det har jeg også. Sig mig, har vi ikke talt sammen før? Det er svært med ikke. Hvad skal du lave i aften? Det kommer skam an på. Vi skulle jo også se at få den her gode aftale i orden, så vi ikke cirka kan få en opmuntring. Med at spise julebrød sammen i aften. Ja, tak. Ja, tak. Det er vist nok for i dag om det. Inden vi går videre, så vil jeg lige præsentere jer for en sagsbehandler, der har fulgt vores kurser i 4,5 år. Vi er nu ved at have belønnet. Vi regner med at få en speciel HT-skala gennemført. Men jeg har lidt problemer med at få H og K til at blive enige. Faktisk mange i arbejder på videreudvikling af en mere raffineret model med 2 hoveder. Så mangler vi bare miljøgodkendelsen, som vi regner med at få i løbet af et par år, hvis det går vel. Ja. Og til sidst, så skulle vi høre jer i gruppeopgaven fra sidste gang. Hvordan udformer vi svarskrivelser? Ja, vi synes, at melodien stemning gerne skulle svare til indholdskarakterer. Her er det først. Altså, hvad er det for nogle svar, som jeg regner med, at vi kommer? Er det melodi og ikke noget? Han har glemt teksten. Fordi det er dig, der har lavet også det. Ja, det er ikke Jo. nej. Må jeg have lov til at svare på lektionen? Vi indspiller dem på kassettebånd. Nå, okay. Fordi det er nemmere. Okay. Jamen mere med en film. Og det er Carlsons kravdækning, det der. Jeg kan godt se, hvad vi skulle gøre her. Nå. Ja, vi synes, at melodien stemning gerne skulle svare til indholdskarakterer. Her er først svaret til en ansøger, der vil bygge et hus i en landzone. Thank you.
afslutte med dette svar. Melodien fik snart en anden lyd. Så sprøjer de ærmerne op og stå bag. De byggede huset til hele skat. Nu står det på marken og griner til os. Så der danses med planerne, de holder os. Vi har derfor udtaget her med at sige en skole til ladelse til byggeri. Vi må fortælle til andre, hvordan vi slipper så vigtigt og hvordan man kan. Den næste sag er meget alvorlig. Vi mener, at et afslag på en adoptionsansøgning skal lyde sådan her. Afdelingen med de glade budskaber. Eksamen der, da de kommer rundt og kigger på kulturerne. Ja, har du noget til for et Carlsson? Nej, det skulle lige være. Hvornår var det, vi skulle møde? 18:30.
klokken er ved at være 8 om morgenen, og vi skal nu se, hvad de ansatte har lært på kurset. Nu er der lidt ske noget. Nu må det lidt hjælpe på det. Ja, jeg kan se, der kommer en. Ansatte også har fået lært at formulere sig ordentligt. Og vi er over og forsøger dem og se, om de har fået noget ud af det over kurser her. Kom ind. Ja. Ja, hvad er det, de skal skrive om? Må jeg have lov at se det? Hvad er det, de har der? Ja, det er Ja, nu er ikke så kostbar, her Karl. Jeg skal se, hvad det er for noget. Ja, ved hvad det er. Hvad står der? Jamen, det er... Et pund smør. Ja, det har de da lært, men nu til alle sammen, vi ikke har med kun mere her i landet. Nå, så kom vi fra skov. Er det lidt mere relevant? Ja, det vil du. Nielsen Egholm, som svarer på deres anmodning om tilladelse i medfør af by- og landskolelovens paragraf 2a til at overføre et areal af matrikel nummer 14 BZ Egholm fra byzone til landzone, kan I meddele dem, at anmodningen ikke kan imødekommes med det pågældende areal i forvejen af beliggende i landzone. Amtsrådets afgørelse kan påklages til Miljøankenævnet. Nej, de har jo indsat deres mand. Undskyld mig. Det skal jo være positive, når vi henvender os til publikum. Men derved kan vi få det rette smil frem. Ja, jeg tror, du skulle lære at have den liste.
koster mig sprog. Så høre, hvordan der er svar til fru Nielsen skal lyde, for at vi kan få en god servicerelation i forhold til vores kunde. Kære fru Nielsen, når jeg nu skriver til dem, skyldes det, at vi skylder dem et svar på et spørgsmål, som de stiller os for et stykke tid siden. Sagen drejer sig om, at vi har forstået af deres henvendelse, at jeg ser sådan at få lov at overføre et kystzoneareal til landzone. Det areal, det drejer sig om, ligger på Egeholm, og den betegnes fra 13 over 14, det er fedt, Egeholm. Nu sagde jeg desværre den, fru Nielsen. At sagen desværre ikke så let kan lade sig gøre. Vi selvfølgelig gerne. Det er simpelthen sige den, fru Nielsen, at det areal, som sagen drejer sig om, det ligger slet ikke i byzone. Det ligger allerede i landzone. Forstår de det? Derfor må vi, hvor nødvendigt vi helt vil, beklageligvis meddele dem, vi på de tiden desværre ikke kan lade at mønske serviceydelse overføre areal til landbrugene. Jeg må også fortælle dem fra Nielsen, at hvis det sådan vores afgørelse, så er det bare henvendt til Miljøankenævnet, så ser de fra sagen. Herligvis. Det er det. Vi må videre ned i forhængen og se, hvordan det går. skulle det helst lykkes os at få samlet regeringen her uden for Massenborg, hvor der har været lange og svære forhandlinger for at få sammensat et handlingsprogram. Og vi venter på politikerne, og her kommer de. Goddag, ministerpræsident. Ja, og vi kunne måske spørge ministerpræsidenten om flerpartisamarbejdet, det vil fortsætte. Ja, det vil vi da. Og vi har tænkt os, at der er med i sagen, det er helt sikkert. Og vi har et eget program med, alle sammen. Så vi går op og vise det for folket, var vinder. Kom så, gutter.
Seerne velkommen her til Massenborg, hvor vi netop har hørt den nye regering fremstille sit program. Og jeg har fået fat i ministerpræsidenten Søren Madsen her for at få hans kommentarer. Og først tillykke med udnævnelsen, her minister. Det er jo en flot titel. Jo, tak skal du have, altså for det med titlen. Ja, nu var vi jo enige om, at det skulle være en fristat, og det skulle være republik. Men for ellers så kunne det godt, jeg kunne nemt have været kejser eller noget af den stil. Ja, var det nogle svære forhandlinger? Jo, det var det da. Men jeg er godt tilfreds med gutterne. Det er jo ikke en meget stor og velvilje forhandlingsevne og vilje. Så det skal det have mange tak for. Ja, men penge, hvor skal de komme fra nu, da bloktilskuden de nok falder væk? Ja, det er ikke noget problem, ser du, fordi nu slipper vi jo for udlandsgælden, nu er vi blevet fristat. Og vi har jo en væld af folk, der gerne vil være sponsorer for os. Og det er vi meget taknemmelige for, ser du. Så det er jo ikke noget problem, for vi kommer jo i fjernsyn over hele verden nu. Så tak skal I have for det. Ja, tak til ministeren. Og det, som vi kan høre, så har det været nogle hårde forhandlinger op til regeringsdannelsen. Men der er et parti, som ikke har deltaget i disse forhandlinger. Og det er SF, som ligesom hele tiden har befundet sig i kulissen. Og min kollega Hjerdis skulle have fået fat i Olof Jørgensen fra SF. Hjerdis, er du klar i kulissen? Ja, det er jeg. Jeg har Olof Jørgensen her. Olof Jørgensen, jeg vil godt spørge dig, hvorfor var SF ikke med i regeringsforhandlingerne? Ja, det skyldes jo, at vi ikke kunne få vores mærkesager igennem. Hvilke mærkesager? Ja, for eksempel hele spørgsmålet om forurening af Limfjorden. Alt det spildevand, der lå ud fra slagteriet i Nørre Sundby, vi vil gerne have fjernet. Hvorfor netop det? Ja, det skyldes jo, at det er rødt, og derfor ser forfærdeligt ud. Jamen, vil du sige, at det ikke er rødt? Jeg mener, er SF ikke et rødt parti? Jo, naturligvis, men vi vil også gerne være et grønt parti. Så derfor synes... Ja, tak. Det var virkelig en sensation, vi fik her. SF vil til at skifte partifarve fra rød til grøn.
Ja, tak til Hjertet fra kulissen. Og jeg har fundet en anden politiker her, som også er en lille smule ved siden af, eller rettere i kanten af regeringen. Og det er Søren Jensen. De blev jo minister uden portefølje. Ja, der var ret til at gøre mig landbrugsminister. Hvordan det? Ja, det gør jeg ikke, så jeg udtaler mig om, fordi vi skal snakke om i gruppen først. Vi har fuldstændig bare parti. Ja, tak til ministeren uden portefølje, og jeg tror, min kollega Hjertet har fået... Og jeg tror, vores kollega Hjertet har fået en anden minister i kikkerten. Ja, jeg har min Vintergaard her. Miljøministeren. Min Vintergaard. Ja. Hvad vil du gøre ved de store miljøproblemer, vi har her i Nordjylland? Ja, jeg skal lige for en gang skyld se mig for. Så vidt jeg kan se, så har vi ikke de store problemer. Han nu op i Strandby. Det har Carlsons tagdækning for en gang siden stået fingeren i jorden. Og jeg kan forsikre firmaet for, at nu giver vi dem en tilladelse til at bygge et raffinaderi deroppe. Så kan de udvikle fjerde af guldrørene. Og når så det er forstået, så er spørgsmålet om, hvordan og hvorledes og i hvilken rækkefølge. Og sidst men ikke mindst, hvordan og hvor højt vi skal sætte målsætningen. Det lyder meget spændende. Har du ellers andre hjertesager? Ja, jeg går ind for privatisering. Så derfor har jeg bestilt private telefonnumre og så navnene på ministeriets kvindelige medarbejdere. Men hvorfor kun de kvindelige medarbejdere? Jo, altså forstå mig nu ret. Jeg har det jo det med at sige tingene lige ud, som de falder mig ind. Så mænd bliver det ikke så gennemtænkt. Men den privatiserer ikke med, så er det sagt lige ud. Jeg tror, vi skal holde her og høre, hvad indrigsministeren og socialministeren har fundet på. Ja, og jeg står her med Tage Buus og Svend Frederiksen, som vi tidligere har talt med om de decentrale institutioner. Men Svend Frederiksen, sygehusplanen, hvordan med den? Jo, den har jeg her. Vi er netop blevet enige om en sygehusplan, og nu kaster vi den ud, ikke? Og så må vi se, hvor den rammer. Ja, går sygehusplanen ind for privatisering? Ja, vi privatiserer alle sygehusene. Jamen, kan de små sygehus så overleve? Ja, altså ellers så må de jo lukke. Altså det er jo vilkårene, når det bliver et spørgsmål om udbud og efterspørgsel. Hvad bliver der oprettet nogle specialafdelinger efter den nye sygehusplan? Ja, det gør det faktisk. Altså, vi har fundet ud af, at der er et fantastisk behov for at få boret nye smilehuller. Så det opretter vi en specialafdeling for på Sygehus Syd. Nå, det lyder spændende. Er der mere inden for sygehusplanen? Ja. Jo, vi har bedt Carlson om at lave et reklamefremstød nu for friskbagte murekager. Og skulle det blive en succes, så har vi jo også kejsersnitter og luneejenæsler. Ja, der sker sandelig noget her i Nordjylland, efter at vi er blevet fritaget. Men Tage Buus, vi har jo tidligere talt om de rullende institutioner. Har I andre planer i retning af decentralisering? Ja, vi arbejder med at nedlægge samtlige institutioner, og så kan sagsbehandlerne komme på Carlsons effektivitetskursus, og så er de klar det hele. Ja, hvordan det? Jo, altså, hver familie skal have sin egen mobile sagsbehandlerbidus. Hvordan skal de så flytte hjem til os på skift? Ja, eller permanent. Og det ved vi ikke rigtig nu. Det lyder interessant. Hvem skal så være sagsbehandler for sagsbehandlerne? Ja, det kan klienterne. Ja, de kan komme på kursus, og så klarer de det hele. Ja, vi siger tak til Tage Buus, og så skal vi høre, hvad Else Orbesen har at sige. Ja, Else Orbesen, du er jo kulturminister. Hvad med undervisningen? Ja, det behøver der med minister. Så må vi jo privatisere AUC og alle gymnasierne. Så de kan sagtens klare sig selv. Men det mest spændende spørgsmål har jo været, hvad Aalborghus Statsgymnasium skal hedde. Har I fundet ud af det? Ja, det har vi da. Det skal selvfølgelig hedde Nordjyllandsværket. Og så er det jo altid senere, som energibesparende foranstaltning ombygget til kul. Hvad vil I ellers gøre for kulturen her i fristaten? Ja, foreløbig lader vi det.
Vi har dog besluttet at anmode den internationale olympiske komité om optagelse. Vi regner med at deltage i Seoul om 4 år. Hvilke sportstræner regner med, at vi gør stemme i? Ja, vi har bedt NAF om at udarbejde en handlingsplan, og vi regner med, at vi skal deltage i rytmisk sportsgymnastik og skummagerpost. Der er allerede oprettet træningslejre i undervisningen. Jaha. Nu, hvor vi er inde på det udenrigspolitiske, skulle vi måske spørge ministerpræsidenten om, hvem der skal nye udenrigsminister. Udenrigsminister? Ja, det er ikke afgjort endnu. Ja, jeg har hørt rygter om, at regeringen måske skulle have en føler ude hos kaptajn Hovsa Olsen. Ja, der er et andet rygte, der siger, at der er observeret bådstykninger på Mariager Fjord. Ja, altså det med Hovsa Olsen der, det er både er og bliver impulser. Og det der med Mariager Fjord, ja, jeg har hørt rygte. Hvad skal regeringen gøre? Ja, vi har lavet en plan, og ja, jeg vil godt lige for en sikkerheds skyld være sikker på, at vi er enige om i gruppen. Hvad? Nu må jeg sætte mig, hvis der er noget problem med det. Jo, selvom vi har foreløbig aftalt at dirigere vores Peder Gram, fregatten Peder Gram, ned til Alsrøde fra bådstationen lige fra havnen. Fordi så kan den jo ligge dernede og beskytte vores sommerhusområde fra Alster og op til Engelske. Og samtidig, så har vi jo netop chancen til for, at den kan se, som der er holdt i rygterne. Ja, og jeg kan se, at vores rigskansler står her i baggrunden. Og man skulle måske spørge, om det, der er sket her, får nogle personalemæssige konsekvenser her i huset. Nej, jeg kan ikke forestille mig, at det skal få en stor betydning. Nu skal Carlsson jo først til at gennemgå hele vores organisationsstruktur og lave personalekoncept. Og ja, der skal også efteruddannes personale, så ja, så må jeg jo så hen ad vejen se, om der kan blive behov for nogle ændringer. Jamen, har I selv ingenting besluttet? Jo, vi har da besluttet at ansætte en ny kartoffelskræller i kantinen. Han er grundigt uddannet op på Jørgens sygehus. Ja, hvad kan vi ellers finde ud af at spørge regeringen om? Jo, den her lægekonflikt, den giver jo en masse besparelser. Har I fundet ud af, hvad de penge skal bruges til? Ja, det har det. Ja, det lader til, at regeringen også må tage en tørn mere, inden de bliver enige om et samlet program. Men vi skal til at slutte her fra Nordjyllands frie sender. Ja, og vi håber, at I har fået noget ud af vores program. Men inden vi lukker helt af herfra, vil vi meget gerne have lov at synge regeringens nye nationalsang, som vi har indført. Så længe på den
Den sidste lektion, og emnet er nok det allervigtigste for at arbejdspladserne kan få. Derfor så har vi bedt nogle nyindkaldte medarbejdere i sekretariatafdelingen. Der kommer Joe Carlson. Ja, som I hørte, mine damer og herrer, så skal vi nu i gang med den mest en lektion, som har meget stor indflydelse på, at afdelingen kan fungere. Vi skal i den kommende lektion finde ud af en lektion, som, mine damer og herrer, jeg er sådan lidt forvirret, men vi vender tilbage til starten. Det er en lektion, som har meget stor indflydelse på såvel den interne som den eksterne kommunikation. Vi skal, fordi den eksterne kommunikation, hvis den skal fungere, altså med service ud af det til kunderne, så er det et krav, at den interne kommunikation fungerer. Mine damer og herrer, vi skal derfor i den kommende lektion se om vi sociale og seksuelle arbejdsmiljø. Således at alle er klar over, hvornår det er det ene, det andet. Mine damer og herrer, Carlsons tagdækningsfirma hylder det princip learning by doing, og derfor har vi inde ved siden af arrangeret en fest, og vi vil meget gerne invitere dem med til fest alle sammen. Vi har dækket op til lige herover. Et øjeblik. Vi holder mikrofonen. Hvor mange var det, som jeg skulle have fest med? Men jeg har op til 230 personer dage. Hvad kan I så?
10.000 kroner. Men mad, 10.000 til musik, og så videre. Så gør vi det. Fint. Ja, undskyld. Vi må desværre afbryde, fordi der er sket en meget beklagelig misforståelse. Og jeg vil bede, at de går ned og klæder om, og så mødes vi om en halv time tid over i festlokalet. Jeg beklager meget, men vi er desværre nødt til at improvisere lidt nu, og vi har lige direktionen besluttet, at lektionen den afbrydes nu, og vi vil bede den gå. Ja. Så hellere tak for i dag. Ja, mine damer og herrer, som I måske ved, så er der sket en meget beklagelig misforståelse. Et lille kursus for Amassenborgs ansatte, og det var meningen, vi skulle slutte. Som sagt, så skete der en meget beklagelig misforståelse. Vi har sættet op til 230 personer og 23 personer. Vi har diskuteret det i direktionen. Dem med til fest. Ja, undskyld, jeg må høre lige præsentere mig. Mit navn er Carlson. Fest Carlson også kaldet. Jeg er ansat i Carlsons tagdækningsfirma. Det var i afdelingen for spøg og skæld, festafdelingen. Det var tidligere firmaets malerafdeling, og ved en reorganisering for nylig, der fandt man ud af, at det skulle være festafdelingen, fordi de syntes alle sammen, vi var så morsomme og grinede så meget, når vi havde stået et par dage. Men som sagt, tilbage til sagen, vi må jo se, om vi kan improvisere os igennem det her. Vi skal nu prøve at se, om vi kan få en fest ud af det, og som sagt, direktionen har peget på, at I... Og nu har jeg arrangeret det for 230 personer, så vi må jo sådan... det kan. Så må vi stille et par krav til, at I kan deltage i festen derovre, og der har juletilbud, og det andet, den anden forudsætning, det og det er jeg ikke sikker på. Jamen, jeg vil godt lige høre, er I sådan? Så kan vi jo godt gå videre. Hvis der går lidt kaos i det, så er det jo det lille 0 i bestillingsordren. Kommer for alle stolene ud til siden i salen. Alle stolene skal være. I skynder jer, jo hurtigere i det. Bordopstilling til alt held i blandt som viser, at 68% af alle. Og vi vil nu bede om, at vi har alle mødes midt på gulvet. Alle på minutterne, jo hurtigere det går. Og det stol der også. Du flytter lige stolen der. Og gulvet. Kom ud på gulvet. Vi er faktisk der mangler plads. Jeg også ikke, der står. Der skal være med til vores
alt ned fra trappen. Nu, I er sgu ret sløve. Er I sultne? Nu bed alle, der skal have øl til frokosten. Vi vil nu bede alle gå hvem skal også måske således at vi får et damehold her i en række, og herrerne skal stå i stille op foran den. Og et herrehold her. Et herrehold her, vi kommer. Så går vi nu i gang med næste punkt, og I vil velkommen høre efter. Personer, og der er dækket op med nogle borde, hvis op. Vi skulle vente, men der står bag på den et vi heroppe fra scenen, de har fået bord 1 og bord 2. Og der står øl på bordene. Grupper, som svarer til den der har kasketter på, og vi tager nu en til de her damer heroppe, som har gennemgået vores første kurs. Sender vi afsted sammen med de første 6 damer, og jeg vil lige bede I kan købe snaps inde i baren, hvis der er nogen, der skulle have snaps. Det vil jeg gå ud fra. Gå i gang, når I kommer ind, så er jeg sikker på, at I er sultne. Gå I bare. Men vi tager 6 herrer og 6 damer, og det rykker op efter, vi kommer op efter, og vi tager og de går afsted også, og vi skynder os, det var fedt. Og bord 5, det er
damer. I kan godt begynde at kigge på hinanden og se, hvem I vil have til bord. Vi kommer nu til bord. Damer, og de skønner sig afsted, det var bord 7. Seks damer. 7 herrer og 6 damer.